is life a fair. Hvad sker der nu, Borg? Hvad er vi i gang med? Altså, vi kan få et spil. Vi er faktisk i gang med at bryde ind på genbrugsstationen uden for åbningstiden, fordi vi har fundet et spil, som vi tror er super godt, vi gerne vil have. Men når jeg lige tænker mig om, en ting der er at få spillet hen til det der træting, men vi kan jo aldrig få det ud. Jeg er fuldstændig enig. Vi har jo slet ikke, der er ikke nok bredde på. Jeg har ikke forudsat. Så vi tager bare bøjlerne med hjem, som vi også har stjålet. I dag har været en sindssygt god dag. Min dag starter med at jeg er i skole. Det er sådan set meget normalt. Det går godt. Jeg har læst mine lektier. Jeg kan nogenlunde finde ud af det. Det er en sejr. Efter skole, der er jeg sammen med nogle af dem fra klassen. Her til aften var vi tilmeldt et foredrag om neuromarketing. Det var super spændende. Det var rigtig fint. Det tog omkring 2 timer og var rigtig hyggeligt. Det regner selvfølgelig sindssygt meget, så når vi kommer til foredraget, er vi mega våde. Men vi er ikke de eneste. Efter foredraget kører jeg hjem, og det er faktisk her, at dagen begynder at adskille sig lidt fra alle mulige andre dage. Grunden til, at jeg har taget det fine tøj på i dag, det har også noget at gøre med, hvad der sker herhjemme. Borger, som jeg blandt andet bor sammen med, han har nemlig jubilæum i dag. Borger og hans kæreste Line, de to, de har nemlig 2-årsdag, og det skal jo fejres. Og det skal jeg selvfølgelig være med til at fejre med dem. Borger, han havde planlagt, at han skulle på picnic med Line, men fordi vejret har været så dårligt, så har det jo ikke været muligt at skulle på picnic. Det er her, jeg kommer ind i billedet. Borger, han har gjort sit værelse totalt romantisk. Line og Borger, de sidder derinde. Jeg agerer tjener, så jeg har taget det fine tøj på, de fine shorts, og så får den fuld gas. Borger og jeg, vi har selvfølgelig aftalt nogle ting, som jeg skal gøre. Men udover det, så freestyler jeg jo også bare alt, hvad den kan trække, for så ved jeg, at det bliver mega sjovt. I dag er det fredag. Det er super lækkert. Det er weekend. Det er fremragende. Den her uge har budt på en masse regn, så jeg er blevet våd en milliard gange, synes jeg. Det hele blev toppet i dag, og der kom simpelthen så meget vand på vej hjem, at man ikke drømmer om det. Jeg var fuldstændig gennemblød. På vejen hjem nåede jeg at købe en par ply, men det viste sig ikke at være helt nok. For alle de bøger, jeg havde med, de er blevet super våde. Jeg har lagt dem i et risbad i mangel på bedre. Nu vil jeg tage til fest og glemme alt det der, og så håber jeg, at det har ryddet sig selv op i morgen. Bøgerne er blevet gode, og der ikke er nogen ris på mit bord. Det sker jo ikke, men man har lov at håbe. Vi er endelig kommet til den dag, vi alle sammen længe har ventet på. Isabella og Maja skal løbe halvmaraton. De glæder sig. Og jeg glæder mig mega meget. Hvad er stemningen, piger? Pissegod. Som i, vi skal tisse. Vejret er godt. Der er mange mennesker. Folk er glade. Det bliver fucking godt. Ja. Det bliver fucking godt. Og jeg skal råbe så meget hele dagen. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg har spurgt rundt i København for at finde pigerne. Jeg tror, at de har løbet fra mig. Men nu er jeg helt sikker på, at jeg er foran dem. Jeg har spurgt rundt. Jeg sveder helt sikkert med, end de gør. Og lige om lidt kommer jeg dernede. Så jeg skal ned og råbe. Mig og My løb lige forbi. De så super godt ud. Jeg stod klar til at se dem. Det værste var, at det var faktisk dem, der så mig. Og det var ikke mig, der så dem. Så det prøver jeg lige at lave om. Og nu cykler jeg hen til 10 km mærket. Og så råber og skriger alt, hvad jeg kan. Og det er jo super lækkert, at det møghamrende regner lige nu. Det havler endda. Godt, jeg købte en par fly i forgårs. Mindre godt, jeg ikke har den med. Sådan er det. Maja og Isabella er kommet mål i nogle super fine tider. Det blev jo mere et overlevelsesløb, end det blev et halvmaraton. Det sned og havlede ret meget. Det er helt hvidt, og det hele er bare en stor vandpyt. Det der er. Når man tilmelder sig sådan et løb her, så får man jo en t-shirt. Det her løb er der 22.000 med, så der er blevet givet 22.000 t-shirts ud. Lad os sige, at halvdelen af løberne tager sådan en på. Maja og Isabella har selvfølgelig taget deres t-shirt på, for den er mega fed. Det er en fuldstændig umulig opgave at finde den både under løbet, men nu også her efter løbet. Så jeg har bare valgt en taktik med at blive det samme sted, og så må de finde mig. Varmen. Nu er jeg kommet hjem. Jeg har været i bad og fået varmen.
Det lykkedes mig heldigvis at finde Maja og Isabella. De var begge to helt vildt glade, og det var også mega sejt løbet af dem. Jeg synes, det er mega fedt, at selvom alle løberne lige får skyllet et par 20 mm regn og havl i hovedet, at de bare fortsætter og giver den gas og har en fest. Det gjorde, at det også var mega fedt at være tilskuer og kigge på det. For jeg tror, at den type mennesker, der tilmelder sig sådan nogle ting, har en bestemt type mentalitet, og at de bare giver den gas, selvom at det hele er lidt op ad bakken, så har de bare en generel ja-hat på, og det synes jeg er mega, mega fedt. Og med de ord vil jeg runde denne uges videodagbog af. Det er fuldstændig forrygende. Det er nummer 11. Det er gået hurtigt. Det er fedt. Ciao for now. Vi ses i næste uge.